Jeg havde godt nok ikke regnet med, at der lå så meget. Jamen, man skulle jo som forældre lære sine børn, at man ikke smider ting. Og selv være opmærksom op. Det begyndte rigtig hyggeligt. Ren dag arrangementet den 2. september. Men for en blev dagen skæbnesvanger. Altså helt om, hvor mod den sø der. Altså helt derom, hvor vi kører, hvor vi kunne køre igennem med bil helt op til sø. Det er helt her, I kan se, hvis det er i tvivl. Men det er altså sådan, at alt hvad der hedder dåser og metal i en, og så alt andet i den næste. Det skulle være til at finde ud af. God jagt. Deltager du i det arrangement her? Det er nok fordi, at jeg gerne vil sådan opleve, hvor meget der faktisk ligger her, og sådan bare, hvad det er, der ligger her. Også fordi, jeg synes, det er sjovt. Sådan, det er bare hyggeligt at gå og samle det op. Er du blevet overrasket over noget af det, du finder? I hvert fald meget slikpapir. Jeg havde godt nok ikke regnet med, at der lå så meget. Hvordan mener du, de opfatter området, når de sådan bare kyler ting og sager? Altså, jeg tror ikke, de ser naturen som noget vigtigt for deres hverdag. I forhold til, sådan hvad jeg selv vil sige, at naturen den var for mennesker. Hvad er sådan det mest interessante, vil du sige, du har samlet op her, som du vil sige, om nej, smider man sådan noget? Det er nok glas. Det troede jeg ikke, man bare lige smed sådan. Altså papir, det er lidt noget andet, synes jeg, men glas. Det vil jeg altså sige, det skal man overhovedet ikke smide. Også fordi det er jo farligt, hvis man bare træder på det, eller et dyr ja, kommer til det. Hvorfor engagerer du dig i det her? Det er for, at jeg kunne have et pænt område og præsentere bydelen pænt. Jeg synes, det er træls at bo, hvor folk de smider så meget. Så for lige at, og så også for ligesom at engagere sig i bymiljøet. Der er også sådan et socialt element i det i grunden, ikke også? Jo, det er der. Der kommer jo mange af de samme, som man så snakker med hver evig eneste år. Det synes jeg, det er hyggeligt. Men er det ikke lidt kedeligt, at det er mange af de samme, som du siger? Hvor bliver de nye af? Er der endda nogle nye, som jeg ikke har set før? Men det er rigtigt, det er lidt træls, at man ikke passer lidt bedre på. Altså når man så kommer om mandagen og så kan se, at de er smidt allerede, så bliver man lidt irriteret. Jeg havde en gammel svigerfar, der var ansat som visevært, og han sagde, at man kunne tydeligt se, om det var børn eller voksne, der smed. For det børn, de smider bare. Voksne, de krummer det sammen, og så pakker de det lidt af vejen, så det er meget mere besværligt. Okay.
Et dramatisk styrt forhindrede rapporteren i at nå frem til afslutningen. Sikkert med både drikkelse og grillpølser. Det er vejen jo. Hej. Det er vejen, der kommer.